Emma Norsgaard, endnu en medalje. Hvordan var den her medalje? Det var lidt en træls medalje, men selvfølgelig jeg er mega glad for den, men guld det havde nok været en lille smule bedre. Hvordan var løbet derude? Jeg synes faktisk, det var et hårdt løb. Jeg havde ikke forventet, at det ville være så hårdt, men i og med, at der var vind, og der var regn, og der var nogle stærke teams, så var det hårdt. Så alt i alt så er jeg rigtig glad for min præstation. Og hvad med holdet? Ja, for at være ærlig, så har vi jo ikke et særligt stærkt hold, og de eneste, der var tilbage, det var mig og Karoline, så det var ikke godt nok. Altså, så. Og hvor stor en betydning var det trods alt, at du havde Karoline? Kunne hun hjælpe dig? Hun styrte også to gange. Ja, Karoline hun styrte to gange, så hendes hjælp, det var ikke fordi, det var helt vildt, men det giver alligevel lidt, at jeg kan se, at hun er der, jeg kan se, at hun er i front, så at det, altså, jeg synes, det var helt fantastisk at have Karoline med. Og nu står du så tilbage med den her sølvmedalje. Hvor meget betyder den alligevel for dig nu, når du lige kommer hjem og sunder dig lidt? Jamen, jeg ved jo, når jeg kommer hjem og sunder mig, og lige ligger det bag mig, at jeg var så tæt på guldet, så ved jeg, at jeg er mega glad for den, og jeg kunne have gjort bedre. Og det er jo det sidste løb, eller et af de sidste løb som junior. Du har forhåbentlig også et verdensmesterskab, du skal ud og vise dig frem i. Hvordan ser du frem til verdensmesterskabet? Jeg glæder mig helt vildt, og roen er ikke lige til min fordel, men man ved jo aldrig. Det kan være, at jeg er heldig. Det sagde man jo faktisk også om Amalie Didersen for nogle år siden i dag med Juni, at det i hvert fald ikke var hende, man skulle køre fra, men hun var jo snu nok til at gøre det. Hvordan skal du gribe det løb an? Jeg tænker, at det bliver meget lige det, jeg har kørt i dag, at jeg passer på mig selv og ikke er for meget i front, og så satser på, at vi kan komme hjem i en mindre gruppe eller i en sprint som her. Fordi det er jeg bedst til. Næste år, der har du fået kontrakt med Cervélo Bigla. Bliver det hold på dansk licens? Nej, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke lige. Der er rygter om i hvert fald i øjeblikket, at det skulle være dansk licens. Men det er ikke noget, de har snakket med dig om? Nej, så mange informationer har jeg dog alligevel ikke fået. Der står i pressemeddelelsen, at I har haft nogle lange snakke. Hvad er det, I har snakket om omkring det her skifte? Jamen, jeg har snakket med Thomas, som har fået mig ind på holdet, og vi skulle lære hinanden at kende, så jeg ligesom fik et indblik i, hvordan det er at være en del af Cervélo. Og altså, jeg synes, det lyder helt fantastisk, og jeg glæder mig helt vildt, og det virker som om, at de er meget interesserede i at have mig på, så jeg glæder mig. Hvad er det, at du specielt ser frem til næste år? Jamen, jeg ser frem til at komme på et team, hvor man kan udvikle sig selv, og hvor man kan ligesom prøve at leve som en professionel, og at jeg ser frem til, at vi ligesom går et step op nu, og at nu er det the real deal. Og hvad er ambitionerne for næste sæson? Jeg har ikke så høje ambitioner, jeg kan slet ikke sige det. Nå, jeg har ikke så høje forventninger til næste år. Fordi at det er mit første år som senior, og jeg skal lige i gang, og jeg går stadigvæk i skole. Og det ved de også godt, at det første år, det bliver stille og roligt. Så ja, jeg tror bare, jeg skal lære og lære næste år. Ja. Tak for det, og tillykke med det. Tak.